Jeg vil sige, jeg er jo så en af de der gamle hørevejledere, som egentlig var opstart, da man havde høreapparaterne ved amtet. Der arbejdede man sådan, at vi arbejdede amt og kommunalt. Og der gik man jo i besparelse efter, at høreapparaterne også tilgik amtet udelukkende. Så man også til, at jamen, så var vedligeholdelsen omkring høreapparaterne, den funktion, som hørevejlederne havde, den ophørte. Men så gjorde man det, at man har jo lovgivning, der hedder, at omsorgen omkring den der rengøring og den almindelige omkring høreapparat, den ligger ved personalet ude ved brugerne. Ikke? Så der blev vi så ansat som konsulenter til at, vi var 2 til at skulle uddanne de her personale til at kan hjælpe brugerne derude. Men selve den hørevejledning, opstartelse af høreapparat og grundundervisning og diverse, som vi havde som den funktion, den var ved amtet. Så har man så gjort det, at høreapparaterne kom tilbage til kommunen, og amtet er nedlagt, og nu er der kommet noget, der hedder regioner, så derfor så er det lidt andet. Men funktionen er jo, som I jo også omtalte, det er, at vi er jo i en rådgivende og funktion, det vi laver herfra nu. Og så har vi personalet stadigvæk, som bliver uddannet af en anden hørekonsulent til den almindelige vedligeholdelse. Men hvad laver I til dag? Altså kommer folk ind her? Er det for at få repareret eller for at få tjekket? Altså audiologisk teknisk afdeling, som var nede på audiologisk, den lukkede ned her i marts sidste år. Og det har så gjort, at når folk har noget defekt med apparater, så havde det ikke nogen sted at gå hen. Derfor har vi så overtaget den her del heroppe, og har åbent træffetider hver dag mellem 8 og 9.30 har vi telefontiderne. Og fra 9.30 til 11.30 mandag, tirsdag, onsdag og fredag har vi åbent træffetid, hvor folk kommer. Og det er alt, der egentlig kommer ind over her. Altså, så mest af det er, fordi apparatet er gået i stykker, og de kommer i de tidspunkter. Og så har vi om torsdagen den her lange åbningstid for der i arbejde, og det er fra kl. 14 til 17. Og det er der, hvor man kan sige, altså primært er jo, at de kommer, fordi deres høreapparat ikke virker. Og så kigger vi derfra, hvad det er, vi kan gøre. Og mange tekniske dele kan vi lave heroppe, og det gør vi også. Mottoet er jo egentlig, at borgeren skal undvære høreapparatet så mindst muligt.